Så er 4. afsnit del 2 af vores podcast Er så sunde ude, og det er altså afslutningen på det her episode sammen med ingen ringer end Charlie, hvor at vi i første afsnit og også afslutningen her gik rigtig meget og går meget i dybden med den mentale del af sundhed. Ens trivsel, ens velvære, vaner og hvad man kan gøre for ligesom at bryde dem. Hvis du godt kunne tænke dig at vide præcis, hvordan vi arbejder med vanehåndteringer på vores forløb, så tryk på linket i beskrivelsen og find ud af mere. God fornøjelse. Og det er jo altid sjovt, fordi i virkeligheden, det allerbedste, vi kan gøre, det er at gøre ting for os selv. Kun og rent skær for os selv. Det er det samme også med kvinder, der ryger, inden de bliver gravide. Så stopper det lige sådan, at de bliver gravide. Så spørger jeg dem, hvorfor? Men det er fordi, det er skadeligt for barnet. Så siger de, det er jo også skadeligt for dig. Så hvorfor stoppede du ikke det her? Hvorfor skal vi have andre til at gøre? Jeg synes jo så, det er fint nok, hvis ikke man kan finde drivkraften og motivationen selv i sig selv. Hvis ikke det er nok, så synes jeg, det er okay, at man bruger en anden person at gøre de her ting. Problemet er bare, hvis vi er afhængige af accept eller andres ting, så er vi så sårbare, fordi det sekund, de bliver fjernet, coachen bliver taget ud af forløbet, barnet er kommet ud af kroppen, alle de her ting, så har vi så stor tilbøjelighed til at falde tilbage i de her ting her, hvor vi ikke behandler os selv særlig pænt. Og hvad skyldes det, tror du? Jeg tror, at for mange mennesker, inklusive mig selv, jeg tror, at rigtig mange mennesker synes, det er uoverskueligt at skulle tage så meget ansvar for sig selv. Det er altid nemmere at være ansvarlig over for andre, har jeg erfaret. Men at være ansvarlig over for sig selv. Hvad siger det om forholdet til sig selv? Er de klienter, der for eksempel har den tilgang til tingene? At de ikke elsker sig selv nok. Netop. Så hvad er det, de skal arbejde på rent fundamentalt, som kommer til at ændre deres liv? Det er den selvkærlighed, og noget, som jeg også selv oplever. Så man har 2 ting, og det siger jeg også til mine klienter, vi har selvtillid, og vi har selvværd. De 2 ting må ikke blande sammen, men det er 2 vidt forskellige ting. Selvtillid kommer ind, når vi gør specifikke ting, performance-wise. Det kan være, når jeg spiller paddeltennis, spiller mega god kamp, så kan jeg gå på skyerne. Ja, præcis. Det svinger. Yes, præcis. Selvværd er bygget op omkring de tanker, jeg har om mig selv, omkring hvad jeg kan være og er som menneske over for andre. Og hvis ikke man føler sig god nok... Det du også skaber den skelning for folk at forstå. Men det er fordi, man tror, at det er det samme. Ja, men det er det samme med for eksempel empati og sympati. Det er også 2 ting, som folk blander lidt sammen. 2 vidt forskellige ting. Haft perioder i mit liv, og jeg tror lidt, det er der, hvor at det her med at være observant på folk og analysere dem ret hurtigt, det er først nu, hvor at jeg vil sige, da jeg mødte min kone, specielt da jeg fik min søn, hvor min empati voksede helt ekstremt meget. Okay. Den var nærmest ikke eksisterende fra jeg var 20 til jeg var 26. Okay. Så jeg sympati var der, forståelse for folk, kunne godt relatere til at gøre de her ting her, men jeg kunne sidde og snakke med mine bedste venner, som var dybt ulykkelige, eller min mor, eller min søster. Det ravede mig et skid. Og det tror jeg faktisk, sandheden er, jeg tror, der er mange, der kender til den følelse, hvis jeg skal være helt ærlig at sige det. Jeg kender det også selv. Nogle gange, når jeg sidder med klienter, det er forfærdeligt at sige, det er den værste markedsføring nogensinde, men nogle gange, så er jeg også bare rigtig, rigtig god til at udvise en empati, som jeg egentlig ikke føler. Sympati. Så jeg sådan udviser en følelse af forståelse, og er også netop uddannet i det. Altså sådan i at kunne udvise de her tegn af, wow, jeg føler mig forstået. Men det er også sandheden for langt størstedelen af alle andre psykologer derude. Der er jo ikke nogen, der har kapaciteten til 8 timer i streg, 8 mennesker om dagen, 5 dage om ugen, og kunne være fuldt til stede emotionelt og mærke den smerte. Så bliver du ødelagt. Netop. Så det er også den her følelse, eller den her tankegang omkring empati, at man skal gå og være empatisk, og ellers er man narcissist eller psykopat. Nej, du er ikke. Du er bare menneske. Der er kun så meget, man kan. Jeg vil også langt hellere, at min psykolog manglede rigtig meget på den empatiske front. Fordi at hvis han sidder og bliver revet med, så er hans dømmekraft over for mig, og hans redskaber, de her ting, de bliver også svækket. Fordi de bliver mere sådan, nu har jeg ondt af dig, jeg føler, jeg er ked af det med dig. Puh, hvad er det for nogle ting her, der er? Og der kan jeg mærke, at for mig har det har været super godt til at coache, og jeg kan stadig godt tage afstand fra, når det er klienter. Det kan jeg sagtens. Jeg kan stadig godt sådan tænke, det var sgu også, og så lige vente med min kone. Jeg har lige haft en klient, som, uden at sige navn selvfølgelig, men som har haft de her ting. Men til gengæld nu, så kan jeg sidde og se en serie, eller en film, eller en mand, der spiller guitar i American Idol, og synger sin afdøde far, hvor at jeg kan ikke styre, hvad det er, jeg bliver ramt af. Og det tror jeg ikke, fordi jeg er blevet mere empatisk. Det tror jeg bare, fordi at jeg tror, jeg er blevet bevidst om min dødelighed nu. Jeg led jo meget af dødsangst. Jeg har gjort det de sidste par år. Okay. Mere frygt for det, så det var ikke sådan... Hvornår kom det først? Jamen, det tror jeg, det kom fra...
det kom fra, at jeg var nok 27, for jeg skulle ud og rejse, jeg skulle ud og flyve, og jeg har altid haft flyskræk, men fløj i mange år, og så var der en ubehagelig tur med turbulens, og jeg tror fra det tidspunkt af, specielt fordi jeg var så lykkelig i mit ægteskab, og det var egentlig det, der var lidt underligt, fordi jo bedre jeg havde det, jo mere lykkelig jeg havde det, jo jeg elskede mit arbejde, det her frihed, kom fra et job som håndværker før, som jeg ikke var synderligt begejstret for, selvom jeg havde gode kollegaer, og det hele spillet, til at have et job, hvor jeg havde den her frihed. Jeg arbejdede hjemme. Okay. Min kone arbejder også hjemme, så vi har jo, siden vi mødte hinanden, været sammen 15 timer om dagen nærmest i huset. Og det er luksus. Mega, altså mega luksus. Der vil så sige, der er også, altså man skal også kunne holde ud og gøre de her ting, fordi man går op og ned af hinanden hver dag, men vores liv er bygget op i det her, og vi er fucking gode til det. Virkelig. Det er I. Men I er fucking dygtige. Ja, og det roser jeg også for, at det er de færreste, som så har de brug for input andre, og det er også svært, fordi når du ikke har kollegaer, du ses særligt tit med, du ikke har input fra andre at gøre de her ting her, så ved min kone, at hun er min losseplads, og jeg er hendes. Så alt, hvad der skal læses af i løbet af dagen, så man kan... Vigtigt, at I også kollegaer hinanden. Ja. Mega vigtigt. Ja. Og det kan jeg så også høre, at det også er en stor del af din selvindsigt, og din selvreflektion kommer fra, at du er tvunget til hele tiden at være sådan din egen bedste ven, men også din egen rådgiver, men også at være dig selv på samme tid. Det ved, hvor at måske kan man finde de her ting i kollegaer, når det er, man arbejder på en konventionel arbejdsplads, og det er, man tager ind på kontoret, men lige pludselig at skulle være alle de her ting for sig selv. Du er jo en one-man-army. Og den one-man-army har jeg så set i bagspejlet før, hvor vi snakker om de start-20'erne og de her ting her. Jeg tror også, der er noget dårligt samvittighed, noget skam, der rammer mig, fordi om det er tidligere forhold, jeg har været i relationer, så har jeg jo set tilbage og tænkt, at alle de ting, jeg troede, der var rigtigt, hvor jeg prøvede at hjælpe de her kvinder, jeg var i forhold med, eller alle de her ting her, der var, og det for dem, det er skyld, at forholdet ikke holdt, fordi at jeg var blevet træt eller af dem, eller hvad det nu end er. Når jeg ser tilbage på det, så er det ikke fordi, at min kone nødvendigvis er det meget bedre menneske, end de er. Slet ikke. Men måden, jeg håndterede det på at være i et forhold, var set i bagspejlet så langt fra, hvad jeg gerne vil være menneske. Og det er det, der driver mig til, når jeg er sammen med min kone. Det er at skulle hele tiden sørge for, hvordan har hun det. Så hver gang jeg prøver at gøre noget, om det er at tage ud med mine venner, der gør et eller andet, sådan at sige ting. Hvordan kan jeg bedst muligt hjælpe dig med vores søn, når jeg skal ud her med drengen om 14 dage? Er der noget, jeg kan hjælpe med at gøre inden og alle de her ting? I stedet for, det bliver meget sådan, nu har hun lige været 4 dage i Italien. Okay. Og vi har jo ikke sådan en scoreboard, hvor jeg siger, nu skal jeg æde med. Nej. Så jeg sagde til hende, du skal også bare vide, hvis du har lyst til at tage afsted igen næste uge, så gør du det. Du har allerede givet mig resten af livet nok til, at der ikke er noget regnskab at gøre de her ting. Men jeg tror også, at når man kommer til at kigge sig selv i spejlet, og ser nogle af de her sider, som jeg tager ikke afstand fra dem, men jeg arbejder væk fra dem. Så jeg ved med mig selv, at der er en person og nogle personsider, som jeg ikke har lyst til at være, som jeg har lært af. Hvad er det for nogle sider, hvis du tager... Sæt i bagspejlet, ekstremt manipulerende. På hvilken måde? Jamen det er med at dissekere folks holdninger og meninger, fordi at jeg har været god nok til at formulere og argumentere. Så hvis der er sådan en person, der følelsesmæssigt har haft en eller anden syn på en ting, så har jeg på meget, meget kort tid kunne sige til dem, men kan du ikke godt se, at når du tænker sådan her, men gør sådan her og siger sådan her, så gør det sådan her. Og på et eller andet tidspunkt, så kan de ikke huske, hvad der er blevet sagt. Og jeg er jo sådan en type, jeg kan huske diskussioner fra 10. klasse, hvad der er blevet sagt ordret. Okay. Så på det punkt har jeg sådan en meget retfærdighedsting. Du har lige sagt det der, så lad være med at sige, at du ikke har sagt det. Og der til sidst, når vi så kom hele vejen rundt, så stod der et menneske, som var så meget i tvivl om deres holdninger og deres grundværdier, at selvom det var det, de havde, så kunne de ikke argumentere for logikken i det, jeg sad og sagde. På det tidspunkt var det ikke noget, jeg brugte, men noget, jeg gjorde på automatik, fordi det føltes rigtigt, og det var de her ting, jeg gjorde. Okay, hvordan følte hvad var følelsen bag det? Retfærdighed. Jeg følte, at de følelser, jeg havde, de var rigtige. De ting, at jeg sagde, jeg gjorde, fordi jeg kunne argumentere for dem på bedst mulige måde. Så du kunne ikke rigtig modargumentere det. Det er også derfor, at hvis du tager 2 personer, men hvis jorden er flad, jorden er rundt, vi kan vise nogle billeder, vi kan gøre nogle ting. Hvis der sidder en person, som er stadig god nok til at argumentere, så siger jeg, men du kan da vise med hvad som helst. Det kan være fabrikeret, det kan være et eller andet. Og der tror jeg sådan, se tilbage, da jeg så mødte min kone, og havde nogle af de her ting med ind, der kunne jeg ret hurtigt godt se, at jeg skal ikke sidde og diktere, hvad et andet menneske skal gøre og sige, for at gøre mig glad. Fordi i virkeligheden, den bedste reaktion, jeg kunne få, det var, når en person sagde til mig, prøv lige engang at holde din kæft, og så lad mig være her også. Hvorfor?
Fordi at jeg skal sættes på plads. Jeg skal have vide, der skal også være plads til mig, for så bliver jeg ekstremt dominerende. Så overtager jeg meget hurtigt rum. Okay. Og fylder rigtig meget. Det er jeg så blevet meget bedre til nu. Jeg er blevet meget bedre til at sætte mig tilbage og sige, der er også andre mennesker her. Prøv lige at give dem luft og tid. Og nu den her talepind, den usynlige talepind, som du har, den lægger du lige fra dig og giver videre. Så jeg sad og sagde til min kone i starten af vores forhold, når vi diskuterede, fordi hun har været meget konfliktsky før det. Hun var bare sådan en type, jeg overgår ikke diskutere, du får bare ret. Der sagde jeg til hende, når hun var uenig, så siger jeg til hende, uanset hvad nu her, den her mening og holdning, du har, den holder du fast i. Så uanset hvad jeg siger og gør nu her, så det blev sådan pædagogisk skænderi. Er det ikke vildt, at du så kunne udvikle den side, eller hjælpe hende med at udvikle den side af sig selv, på baggrund af en af dine styrker, og så har hun måske også gjort det modsatte for dig. Hun har lært dig chill, Patrick, det er okay. Sådan, jeg ved, at du skal til at dismantle mig, men det er ikke det handler om lige nu-agtigt. Så på den måde, det er jo essensen af den eneste ene. Lige der skaber I et perfekt forhold, eller i hvert fald, hvad jeg vil betragte som perfekt, fordi at I vokser sammen på baggrund af jeres svagheder, og gør jeres styrker, eller i hvert fald deler jeres styrker med hinanden, således at de kan blive bedre begge to. Det er jo fucking fedt. Det er smukt. Det er i hvert fald været noget, hvor jeg hjalp hende med at hjælpe mig. Ja. For ved at hun kunne gøre de her ting og sige de her ting her. For jeg reagerer nu overraskende godt på det, og jeg har også sagt til min vennegruppe, når det var, så sagde jeg til dem, men når jeg bliver for meget, hvis der er et eller andet, bed mig om at holde kæft. Jeg er meget simpel. På det punkt er jeg meget. Det er ikke sådan, hvor jeg siger, men du skal også, hvis de siger til mig, Patrick, du er for meget nu, tig stille. så virker det. Det er fedt. Det er også tør at sige det. Og det er jo fordi, jeg også tør at sige det. Ja, og det er fordi, det er sådan, at de mennesker, jeg har tæt i mit liv, er jeg sådan meget åben bog for. Jeg er meget, meget simpel på rigtig mange punkter. Også meget kompliceret, men på nogle punkter er jeg sådan meget simpel. Og det er også derfor, at nogle gange, når min kone skal fortælle mig et eller andet praktisk ned for vuggestuen, så er det sådan, skat, fortæl mig lige. Du behøver ikke at fortælle mig, hvad han gjorde op til, han skulle sove på sin lur. Hvor lang tid sover han? Nu er det spørgsmålet var. Så jeg vil sige, det er mentalt, som jo også er en del af ens sundhedsbillede. Altså jeg plejer at sige, at vi måler på 4 ting, når vi måler sundhed. Vi har vores søvn, vi har vores aktiviteter, vi har vores indtag af mad, næring, og så har vi vores mentale tilstand. Ja, vi kan godt have 3 fysiske sundhedsindikatorer, der sidder helt i top, men hvis vi render rundt med en depression, eller har det helvedes til, kede af det triste, selvom vi får sovet, selvom vi får spist godt, og selvom vi får rørt os, er det noget optimalt? Er det en god måde at leve livet på? Folk kan jo blive syge af at have det skidt mentalt også, og gøre hele ting. Helt sikkert. Er det så bedre? Helt sikkert. Og så er det et spørgsmål om tid, for de andre parametre også sender med, ikke? Yes. Ja. Og det er jo derfor, vi blandt andet har den her snak i dag. Nu har vi jo snakket rigtig meget, at nu har vi kørt ned et sidespor, som jeg jo elsker. Som er. Men hvis vi sådan tager udgangspunkt i, som et spørgsmål, jeg stiller alle mine gæster, sådan, hvad er sundhed for dig? Sådan, og det er ikke et snydespørgsmål, det er, hvordan definerer du din sundhed? Hvad skal der til, for at du har et sundt liv? Hvilke elementer skal du bringe ind i det her? Og i hvor stor en grad skal de være der? Det er et mega godt spørgsmål, Patrick. Jeg tror, jeg er stadig ved at finde ud af det, fordi min forestilling eller min definition af sundhed har ændret sig over tid. Så sådan, da jeg var yngre, det troede jeg helt sikkert det her med at træne og være i god form og tage fitness og spise sundt, det var sundhed. Og så skulle alting nok løse sig. Det har jeg så fundet ud af ikke nødvendigvis er rigtigt, især når det er, at man bliver ældre, og man begynder at indse vigtigheden af det mentale. Men jeg forstår også, at det med at holde sig sund, fysisk, spise sundt, er ret vigtigt. Den del kan jeg heller ikke slække på, fordi det har jeg prøvet, og der havde jeg det heller ikke fedt. Men jeg tror, som du selv siger, det er en kombination. Det er at være i god form, og føle sig sund, ikke at have nogle sådan detrimental health issues, sygdomme, og så mental sundhed og være glad. Og jeg tror også, at det er noget, der kontinuerligt skal fostres på en måde. Og have en god hverdag, en hverdag, som du nyder, og vågne op om morgenen og tænke, fuck, ja, i dag bliver en god dag. Og så ikke at være holdt tilbage af sygdom, ikke at være holdt tilbage af en depression, angst for at komme ud af døren, men at se frem til den dag, der kommer. Så det er sådan en løbende ting. Og jeg tror også, at det ændrer sig. Så du kommer til at have grad af sundhed. Der kommer til at være øjeblikke i dit liv, hvor du måske ikke kan spise sundt, som du gerne vil, men du har det mega godt, fordi du er på ferie. Du ved. Så på den måde, så sådan, jeg tror, hvis vi tager de her 4 parametre, som du stillede op, de kommer til sådan at svinge lidt.
de kommer ikke alle sammen til at være fuldstændig 100% hele vejen igennem, fordi så tror jeg i hvert fald, at din mentale sundhed ikke kommer til at have det så godt, fordi at det kræver ret meget overskud at bare skulle holde de 3 andre op, ikke? Så jeg tror, det er sådan lidt, det svinger lidt, men det er balancen. Det er at vide, okay, nu er jeg måske på underskud i træningsdelen. Måske burde jeg træne lidt mere, og lade være med at meditere så meget. Eller måske burde jeg spise lidt sundere, i stedet for whatever. Så er du god til at justere? Jeg er forfærdelig. Fordi det er jo derfor, at det mit opfølgende spørgsmål vil nemlig være... Jeg kan ikke justere over. Hvis vi så går sådan lidt mere i dybden med det, sådan på daglig basis. Nu snakkede vi kort om, at du kunne være du faster. Det gør det fucking godt. Tak skal du have. Tak skal du have. Hvad på daglig basis? Nu snakker du om, at du fastede også. Hvad sådan spisemæssigt? Har du nogle ting, som du fylder dig selv op med, som gør, at okay, det her det skal til, for at jeg har en funktionel dag? Er der en bestemt måde, du spiser på? Ikke sådan grøntsager? Hvad er du din mad? Hvad gør du i løbet af dagen sådan madmæssigt? Jeg er faktisk ret dårlig i forhold til min kost. Det skal være helt ærligt at sige det, Patrick. Jeg også. Det kan være, at jeg skal coaches efter det her, men jeg laver sådan noget intermittent fasting, så jeg spiser mellem 18 og 22. Så jeg har lige de her 4 timer, og det er faktisk udelukkende også kun fordi, at jeg elsker at blive sulten, og så bare stoffe mig selv med mad. Og det er først aftensmad som det første, og så snacks, og så endnu mere mad, og så snacks, og så endnu mere mad, og så snacks. Så det er sådan, jeg vil ønske, at jeg kunne sige, jamen så har jeg også lige... Men du får stadig dine grøntsager, du sørger for stadig at spise med variation, så det er ikke bare, det er ikke Kims tips med... Nej, så du sidder og skal... Ikke hver dag. Nej. Ikke hver dag. Hvad, er der noget, du kan mærke? Fordi det er jo en ting, som du selv siger, man justerer hele tiden. Jeg har det for eksempelvis sådan, jeg kan mærke eksempelvis i forhold til paddletens. Især som far, og især med det ansvar, som du har, så bliver det lige pludselig fucking vigtigt at justere. Jeg er jo stadig i min fase, hvor at jeg fucker lidt rundt, og ja, okay, så har jeg lige en periode, hvor jeg drikker lidt for meget, og okay, måske burde jeg træne lidt mere den her uge, og på den måde er jeg meget mere fri i det, hvor du skal være meget mere sådan koordineret med, hvordan du justerer, kunne jeg forestille mig. Ja, og det er det, som jeg siger, det sværeste for mig, det er at være struktureret. Medmindre jeg bliver tvunget til det. Nu rejste min kone i 4 dage. Jeg vidste, at der var ikke nogen, der tog min søn. Det vil sige, når han skulle skiftes, når han skulle have lavet mad, vaske tøj. Alle de her ting her, som... Nu er det mig, der laver mad, men alle de her ting her, som jeg normalt ikke sådan, gør, eller lige så meget. Jeg spørger altid min kone, når hun skal vaske tøj. Vil du have en hjælp? Ønsker du hjælp? Kan jeg hjælpe med at hænge op og gøre det ting? Det skal du ikke, men tak fordi du spørger, skal. Hvor her, der gør jeg det bare. Så sker det bare på automatik. Så jeg er rigtig god til at gøre ting, når der ikke er andre muligheder og andre valg, så det skal gøres. Men til gengæld så er jeg sådan en type, fordi jeg havde en mor også, der ordnede alt for os, ikke? Altså en mor, som bare... Altså, vi kunne smide vores vask op på gulvet. Så røg det magisk ned. Jeg op med vasket og tilbage. Så elsker min mor. Ja. Og der vil jeg sige, at når jeg bliver tvunget til det, og der er ikke andre muligheder, så gør jeg det også. Men ellers, bortset fra det, så er jeg sådan en type der lige skal, hvilken vej bedre visen. Det er også lidt koldt dag, har jeg lyst til at gøre. Og der er jeg meget styret af de her impulser. Virkelig meget. Så jeg har svært ved sådan at bryde de her ting. Men der har jeg så også fundet ud af, det skal jeg heller ikke. Jeg skal være sådan en type her, der gør de her ting. Og så har jeg perioder, for eksempel, at sige, okay, nu er muligheden der for, at jeg kan spille paddeltennis 3 dage i træk. Så overgør jeg lige, for at jeg så kan have bedre samvittighed de næste par dage. I stedet for at spille 3 dage i træk, så spille mandag, onsdag, fredag. For at dele det ud, lave en jævn. Der fungerer det bedre for mig, at jeg har den her, når jeg har energien overskud, så overgør jeg det. Så kan jeg også bedre sådan give lidt ned og slappe af. Okay, fedt. Jeg kan godt lide tanken om kontinuerlighed. Du regner ud. Og ja, det er ret fedt, fordi jeg tror, mange mennesker gør det ubevidst måske. Du gør det på en meget bevidst plan. Det er for eksempel med, at du startede til psykolog, inden du blev far. At du overgør træningen, fordi at du ved, at der kommer til at være en periode, hvor du måske ikke kommer til at kunne træne lige så meget. At du udregner, hvordan du potentielt kommer til at kunne have det. Og det kræver ret høj sådan, emotionel intelligens også, indvendigt, og ret høj selvbevidsthed. Og ligesom at vide, sådan her kommer jeg til at reagere, hvis jeg ikke udnytter den her situation, på baggrund af, hvad der kommer til at ske efterfølgende. Men der er jo så også nogle gange betalt prisen, ikke? Så er jeg ligget syg mellem torsdagen, så har overgjort det, de her ting her. Så der misregnet. Og jeg vil også sige, at jeg tror, det er, fordi jeg har affundet mig med det. Jeg har fundet ud af, at det passer rigtig godt til min trivsel hver dag. Og nogle gange, så kender du det her med, hvis man har haft en rigtig god træning, man har spist rigtig godt, og man gør det måske 2 dage i træk, så sidder man allerede og forestiller mig,
prøv at overveje en form, jeg er i om en måned, hvis jeg bliver med det. Hvad sker der på 4. dagen? Du får ikke trænet. Du tager ud og drikker med vennerne, og du gør de her ting her. Hvorfor tror du? Altså, for mig har det meget handlet omkring at sætte nogle forventninger til en hverdag, som ikke er realistisk. Jeg ved, at for eksempel, at i gamle way back for 10 år siden, da jeg var sådan en inkarneret styrketræner, trænede 2 gange om dagen, inden arbejde 4:30 om morgenen, efter fysisk aktiv job, spiste min hytteost med dåsetun af det til frokost, alle de her ting her. Og sådan, jo værre det smager, jo flere gains. Ja. Altså, det var den der. Det var for gains, og for effort, det var slet ikke for flavor. Nej. Og der kunne jeg jo bare se, sådan resultaterne fysisk, de kom sådan der. Ja. Altså, det gik så hurtigt, og der kunne jeg jo også godt se sådan på ugebasis, når jeg gør det her, sådan her. Så der vidste jeg, at hver dag var den samme. En gang imellem, så bliver jeg ramt af den der tanke, når du har gjort før, så hvis du først lige har de her ting her, og du bliver ved med det her, så kan du ret hurtigt komme tilbage. Så det er en tanke, men hvad med følelsen? Hvilken følelse er det, der driver den tanke? Fordi der ligger en følelse bag det. Det er jo ikke bare tanken. Følelsen er mega fed, og jeg vil sige, jeg har det også godt, når jeg har gjort de her ting her, fordi lige nu og her, der har jeg en følelse af, jeg vil gerne se sådan her ud, jeg vil gerne være i fysisk god form, det giver mig godt at gøre de her ting her. Det er kun de følelser, jeg har lige nu. I virkeligheden, så burde jeg sige til mig selv, okay Patrick, vi skal lige have hverdags-Patrick med herinde i billedet, så den diskussion, du har med dig selv nu, hvor du så siger, det er det her, du gerne vil. Ham, der har styret slaget for dig, ham, der har taget sig af sin kone og søn, ham, der er ikke er lige så egoistisk, som du er, ham skal vi lige have med ind i det, sådan så at når vi går ud igen, så har I to fundet en kompromis. Det er ikke at træne hver dag og spise 600 gram grøntsager, ikke at røre noget som helst, fordi ham, der er her, han kan sgu godt lide at købe en burger på Volt, eller stå og lave en lækker pastaret, eller købe en Ben & Jerry's is. Og det er der også følelsesmæssigt rigtig meget for ham. Det gør, at han trives, og han kan sidde og hygge sig med sin kone og spise de her is og gøre de her ting. Og for at den person, der kommer ud af døren, skal være der, så skal det være begge elementer, der er der. Fordi jeg ved, at hvis det bliver ham her, som kommer til at gå ud af døren og ind i det, så kommer jeg til at give afkald på nogle ting. Så bliver det lige pludselig på mine præmisser. Min kone siger, at jeg spiser sådan her, jeg gør de her ting her. Det passer ikke til den hverdag, som jeg har valgt med en kone og et barn. Og det er jo sundhed. Og det er derfor... Altså, der har vi en opskrift. Der har vi en opskrift på, hvad jeg tænker, sundhed kunne ligne. Ja. Det er at tage alle versioner af sig selv i betragtning, både på godt og på dårligt. Ikke rigtigt, at det hverken er godt eller dårligt, men det er bare sådan her, ja. Det er de ting, jeg kan lide. Det er det, der skal være plads til. Og sige, okay, hvordan får jeg plads til det hele? Så er du sund, så er du glad. Giver det mening? Det giver mening, og det er benhårdt arbejde. Ja. Det er benhårdt arbejde, og det er der, hvor jeg er blevet... Selvindsigt. Jeg kræver, at man ikke kører lige så meget på sin nuværende intense følelser. Og nu skal jeg være ripped. Nu skal jeg være body. Nu skal jeg have en sixpack. Nej. Det er sådan, du har det lige. Og det er svært, når man er så meget impulsstyret. Samme her. Så det er mega svært. Så, ja. Og det er træning og øvelse, hvor at det, også, det er noget, jeg kommer til at ved at gøre, og det siger også til mine klienter. Alt, hvad du gør lige nu, det skal du øve dig resten af livet. Jeg har også et forløb med en pige, som har en alvorlig spiseforstyrrelse. Okay. Og alt, hvad vi gør nu her, og jeg har sagt til hende, alt, hvad du gør nu her, og alle det hårde arbejde, du lægger for de her ting her, og vi arbejder med nu her, det er noget, du skal arbejde med resten af livet. Det kommer ikke til at være lige så hårdt resten af livet nødvendigvis, men du skal arbejde med det resten af livet. Og det tror jeg som mennesker, hvis vi skal udvikle os, eller ikke gå i stå, så er vi nødt til, selv når tingene virker nemme, så stadigvæk øve os i det. Og jeg plejer at sige til klienter, når de starter på et forløb, forestil dig lidt, at den her kostplan, som vi tilbyder på forløbet, det var jo ikke noget, vi brugte der. Jeg startede med at coach, så var det meget kostplansbaseret. Følg kostplanen og få de her resultater, fordi det er det, jeg selv kan til. Hvor nu er den i høj grad kun et redskab til, hvis man mangler noget struktur. Det vil sige, at hvis man har en tendens til at køre forbi tanken hver morgen, fordi man ikke kender til andet, jeg ved ikke, hvad jeg skal spise, så kan det være en god idé at lige kigge på madplanen og sige, der står skyr med noget mysli og noget havregryn på, så hold dig bare til det måltid. Fordi hvis din frokost i kantinen spiller, så lad være med at kigge på planen. Hvis dit aftensmad spiller, fordi du gør det her, så lad være med at kigge på planen. Så brug det som et redskab. Fedt. Problemet er lidt, at en kostplan kan jo ret hurtigt blive, som at tage en lommeregner med til matematik. Ja. Den er jo super god, så længe regnestykkerne er der, og det går hurtigt og stærkt, og vi får skabt de her resultater. Hvis vi så får taget lommeregneren fra os, for nu skal vi til prøve, eller nu skal vi klare os selv ude i det virkelige liv uden den her lommeregner, så har vi ikke lært at gange og dividere plus. Så kan vi måske kun 1 + 1, alle de her små ting, hvor hvis vi i stedet for tænker, okay, til at starte med, hvis jeg kan lære 3, 6, 9-tabellen, og lære den, så hvis vi skal over det, og vi skal lære at sætte i parentes, så må jeg godt have lommeregneren med. Lidt ligesom til at sige, at der er noget af det, der er så svært, at det måske fra starten er for voldsomt at kaste over, så brug lommeregneren kun til det. De ting, som er overskuelige, små vanejusteringer i hverdagen, sørg for at ændre sit mindset, sørg for at gå en time til i seng. De her små ting, som kræver øvelser, men som er overskuelige, som ens hjerne godt kan klare.
Det er der ændringen sker. De åbner op for, at vi på et tidspunkt, når vi mestrer de her, eller er blevet bedre til dem, så kan vi begynde at regne i parentes. Så kan vi begynde at gøre de her ting. Så lommeregneren kan være et fint redskab at have, til når det bliver så svært, at vores hjerne ikke er klar til det endnu. Men før det, så har vi hele tiden ligesom et trappetrin, at trin 1, jamen det kan vi godt overskue, det kræver noget øvelse. Når vi så er klar, går vi på trin 2 og trin 3. Og vi går først op på det næste trin, når trin 1, det virker som et plateau, vores normale plateau. Så vi kan ikke gå tilbage, fordi det ligger på vores ryggrad, så stueetagen eksisterer ikke. Når vi så går op på trin 2, så bliver vi der, indtil at det er vores plateau. Præcis. Og på den måde forandrer man sig basically, og man udvikler sig og bliver til et nyt menneske, og til en nyere version, til en nyere version, en bedre, en nyere, en bedre. Og det er det her stepwise approach, som vi mennesker er forfærdelige til at kunne se ind i. Og i virkeligheden, så er der ikke 10 trin. Livet. Du skal gøre det her resten af livet, og jeg synes, det er fantastisk forklaret. Du visualiserer det mega let og pænt og forståeligt. Men når folk så skal sådan gøre det ved dem selv, og deres egen hverdag og deres eget liv, er de forfærdelige til det. Vi er forfærdelige til det, og det er det her, når det er, man så siger, du skal gøre det her resten af livet. Gud, resten af livet? Altså sådan, what? Så det er ikke bare det her forløb, og så er ripped, og så er det good, og så what? Du ved, men det er sådan, selvfølgelig skal du gøre det resten. Altså, du skal leve resten af livet, right? Okay, jamen, hvad kommer du så til at gøre 10 år fra nu? Kommer du til at være i live stadig? Ja, okay. Hvad kommer du til at arbejde med? Okay. Hvordan kommer du til at spise? Vil du spise, som du gjorde før det her forløb? 10 år fra nu? Og så forvente, at du ser ud, som du gør nu. Selvfølgelig skal du gøre det resten af livet. Det er som om sådan, man ser det som sådan, resten af livet. Det er jo den dårligste salgspils, som du altid siger, man kan lave, og så sige, det her, vi går i gang med nu, det skal du holde ved resten af livet. Ja. I stedet for at sige, om 6 måneder er du et nyt menneske, om 6 måneder, så ser du sådan her ud, om 6 måneder, så har du din drømmekrop. Og der kan jeg bare mærke, at det var også godt, det var fedt i starten at sælge det her, og vi har også hjulpet rigtig mange mennesker. Jeg kan bare mærke nu, specielt efter jeg er blevet far, at skabe så meget værdi, og åbne den der boks, når tigeren den falder for folk, har langt større værdi for mig, end at se en person melde ind, at de har tabt 10 kilo på 15 eller 20 uger, eller hvor meget det er. Hvorfor tror du det, at du kan mærke værdien på et helt andet niveau, når det er, at du åbner dem op for et nyt billede af, hvem de ellers kan være? Personligt, fordi at jeg kan mærke, hvor rejsen dertil har været meget dybere, og der har været meget tættere relationer, og vi har været meget mere følelsesmæssig kontakt med hinanden. Jeg har lært personen meget bedre at kende. Både deres udfordringer, men også deres fordele har kunne fremme den, og skabe en meget større forståelse. Så lige pludselig er jeg ikke kun en lommeregner, jeg er en lærer. Og det er mega fedt. Som lærer dem om en ny version af, hvem de potentielt kan være. Så det er ikke bare vægt, det er ikke bare tal. Præcis. Det er vitterligt dig, der har spillet en rolle og været en del af, at de nu ser sig selv som et andet menneske, som de ikke kunne se sig selv som før de mødte dig, før at de var på det her forløb. Ja. Det er jo vanvittigt at kunne gå ind og sige, du er et andet menneske, efter at vi har arbejdet sammen. Du er vitterligt ikke det samme menneske, som du var før. Fordi det menneske, du var før, kunne ikke forestille sig at være den person, som du er nu. Nej. Og du kan aldrig gå tilbage til det menneske, som du ikke kunne lide at være efter det her. Nej. Nu har du lært noget, som ingen kan tage fra dig. Og uanset om du begynder at falde tilbage i nogle af de gamle vaner, så bliver du aldrig det samme menneske igen. Fordi du har stadigvæk en viden og en erfaring med dig nu, som gør, at selv hvis du i 3-6 måneder enten skulle tage på eller falde tilbage i nogle af de her ting, så har du stadig nogle helt andre redskaber at gøre, at hurtigere, nemmere og på en anden måde kan forvente det her mindset til at gøre det. Og det er der, hvor øvelserne kommer ind. For du har livserfaring. Du har gjort det før. Yes. Du har gjort det før. Ja. Og det er det vildeste. Når man først har gjort noget før, så ligger der en helt anden confidence i at gøre det igen. Det er derfor første gang, du skal lave en public speaking, første gang, du skal sælge et forløb, første gang, du skal whatever, er det fucking sværeste. Men når du først har gjort det en gang, you've already done it. Der sker der et selvbilledsændring. Du ser dig selv som en person, der allerede har gjort det før. Jeg har vitterligt et billede, et memory af, jeg har stået på en scene før. Hvorfor skulle jeg ikke kunne gøre det igen? Ja. Så det er bare, just do it once. Ja. Bare én gang. Første gang er den vigtigste. Derefter, så skal bolden nok rulle. Og der er vi jo tilbage igen til det her uvisse. Når vi ikke ved, hvad nu hvis jeg ikke kan? På vejen hen, hvad er det, der kommer til at se og ske og gøre? Hvordan kan man komme over den her uvished? Jeg vil sige, at uvidsheden er jo også det, der gør det en lille smule nervepirrende spændende. Det er jo også det, der gør, at vi... Og jeg så det er et interessant citat. Så der er perspektiv. Se det som noget spændende. Elsk den der nervøsitet, som jeg kan mærke, fordi den får dig til at føle dig mere i livet end nogensinde. Det er en ting.
sådan elsk processen, elsk, at du får sommerfugl i maven. Men det er der tilfredsstillelsen ligger. Og jeg så et citat engang, der hed, det er ikke slutmålet, der giver os tilfredsstillelse, det er rejsen, der gør det. Og det var revolutionerende for mig, at det er gøre det her. Kender du til Andrew Huberman? Sorry, jeg bliver helt excited nu. Men dopamin er jo sådan, det bliver jo frigivet op til en gevinst. Det bliver ikke frigivet som sådan, når det er, at du får gevinst. Nej. Det er rejsen dertil. Yes. Det er jagten efter sex, når det er, at du er på en date. Altså, sorry for, det er jo forløsning. Præcis, netop. Det er forløsning. Okay, it all happened. Men det er jo hele den der optakt til det. Det er der, at der bliver frigivet dopamin, og de der spikes kommer. Så når det er, at du siger det her, det er vitterligt understøttet af neurologi, biologisk. Der sker rent faktisk ting i vores hjerne, som går ind og understøtter det, du siger lige nu. Det er ret vildt at tænke over. Jeg kunne se det meget hurtigt, der eksempelvis begyndte at spille paddeltennis også. Jeg havde godt før, men jeg kunne se det specielt med paddeltennis, fordi jeg kom jo fra fitness, hvor der var det sådan lidt anderledes. Træningerne synes jeg også var fede, men det var også ret fedt. Jeg kunne flexe spejlet, når man gik på stranden, og kunne se effekten af ens hårde arbejde. Da jeg så begyndte at spille paddeltennis, så stillede jeg mig meget sådan her. Men jeg har jo ikke lyst til at slette de sidste 2 timer for at så stå og have vundet kampen. Det er jo hele kampen, der gør det. Forløsningen kommer så af, at jeg har vundet. Men hele optakten dertil, alle de bolde, der har været, alle det hårde arbejde, alle de YouTube-videoer, jeg har set, hvor jeg nørder mit slag, hvor jeg gør alle de her ting her. Det er jo hver evig eneste gang, jeg gør det, som der giver mig efforten. Og hvis vi kunne knipse os til vores drømmekrop, så ville vi jo slet ikke sætte lige så meget pris på de her ting her. Og det er jo derfor, at det er jo, sejren er jo så sød, når man har lavet en hård indsats og gjort et stykke arbejde for det. Fordi man kan se sig selv i spejlet og være så værdig over for sig selv og de ting, man ligesom har gjort. Og selv hvis man har sagt, du kan rent faktisk acceptere, at det er den person, du er blevet nu. Du kommer heller ikke til at lide af imposter-syndrom. Imposter-syndrom kan for nogle mennesker, faktisk mange mennesker, komme selv, når de ikke burde have det. Men for mange mennesker, så kommer imposter-syndrom for eksempel, hvis det er, at de har fået et mål, eller de er nået frem til en person, som de endnu ikke kan se sig selv som, fordi de ikke rigtig har fortjent. Det har jeg haft. Okay. Det har jeg haft. Hvorfor? Fordi at jeg tror, at mine forventninger har været så høje, så det, der har været normen for mig, at skulle hjælpe min familie, skulle være der for min kone, tage ham ved sønnen om natten, om aftenen, det gør man bare. Det er ikke noget ekstraordinært. Og det var først, at min psykolog blandt andet sad og fortalte mig, at Patrick, at jeg kender ikke nogen mænd, ikke fordi jeg skal sætte op på et bestal, men jeg kender ikke nogen mænd, fædre, som har været i dit sted, som har gjort de her ting, og gør de her ting her, og de her ting. Så det er ikke normen. Det er ikke normen at gøre det her 1-2 timer, og så kan ud og køre din søster med det her, eller skulle gøre det her med arbejde, eller have overskud til din kone, der har de her ting her. Hvordan fik du det, da du ligesom fik de her ting? Det tog noget tid, fordi det første, jeg sagde til ham, da jeg kom ind til den første samtale, det var, jeg vil gerne lære at blive en bedre udgave af mig selv i stort set alle situationer. Og det var det udgangspunkt, vi arbejdede ud fra. Og det, jeg kom frem til efter 3-4 måneder, hvor processen var, det var, at jeg sagde til mig selv, jeg er god nok. Jeg behøver ikke at være den bedste udgave, fordi hvad er den bedste udgave? Den bedste udgave er kriterier. Hvilke kriterier er det, du har sat for dig selv? Så der var én ting, det var den der uvidshed, der kommer højst sandsynligt til at være en følelse af angst, nervøsitet, excitement, whatever you want to call it. Og du kender det jo, whatever you want to call it, alt efter hvad dit perspektiv er. Så hvordan takler du den følelse, som kommer til at opstå rent fysisk i din krop, men som også kommer til at være efterfulgt af en masse tanker, kommer jeg til at kunne klare det? Nej, hvad nu hvis jeg fucker op? Ændre perspektivet på den følelse. Se det som en fed ting, du føler dig i live. Fuck man, dit hjerte kører. Sommerfugl i maven. Det er fedt det her. Der sker noget nyt. Det her det er et tegn på, at jeg går ind i en situation, jeg endnu ikke har været i som menneske, som højst sandsynligt kommer til at gøre mig bedre, end jeg er lige nu. Det er fucking fedt. Så der er perspektivskift. Der er kriterier. Lad være med at sætte alt for høje kriterier, fordi så kommer du aldrig til at gøre det. Så kriterierne, du fortalte dig selv, du er god nok, nu gør du det fucking godt. Du gør alle de ting, som du i princippet har fortalt dig selv, du gerne vil blive god til at gøre, men du har stadig fortalt dig selv i hovedet, at du ikke har gjort det godt nok. Og det har også gjort, at barnet blev sat ret højt for mig, fordi jeg følte mig ikke berettiget til den ros og anerkendelse for de ting, jeg havde gjort. Fordi for mig var det en normalisering af, at det her det er det, jeg er i stand til som menneske. Så det gør jeg. Det er naturligt for mig at provide og gøre de her ting. Jeg har jo så kæmpet efterfølgende med, at fordi at vi har fået en meget mere stabil hverdag og en mere overskudshverdag, så har der ikke været behov for de her kompetencer, jeg har udvist i lige så høj grad. Okay. Og der kan jeg godt mærke stadigvæk, at jeg bliver ramt af følelsen af ikke at føle mig tilstrækkelig nok. Så når jeg ikke kan bidrage det her, og det er fordi, jeg er kommet til at bygge hele min identitet op af at være det her supermenneske, som jeg var i de 4 måneder,
det er den måde, som jeg tænker, nu er jeg god nok, nu kan jeg klare de her ting, og nu kan jeg gøre det her som den ældste i en søskendeflok på 5. Der er det bare sådan været en naturlig ansvarsdel for mig altid at være det. Jeg tænker, at tage ansvarsområder over for mine venner, og jeg har gjort de her ting her. Så der kunne jeg godt mærke, at selvom jeg havde det helvede til mentalt og fysisk i det periode her, så var det min niche-ting. Det var noget, jeg var god til, at jeg gjorde de her ting her. Nu, hvor at i stedet for at nyde, at vi har klaret det, og have det godt i det, slap af, hvil, du behøver ikke at performe at gøre de her ting, så har jeg svært ved at finde ro i, at det er nok, det jeg gør nu. Giver det mening? Så hvad skal der til for, at du føler, at det er nok så? Hvad har virket før i tiden? At dels når jeg sidder og har en snak med min kone om det, men også selvfølgelig, at jeg sidder og snakker med min psykolog om det, og vi ligesom nu her får udpenslet det, fordi jeg kan godt selv høre, når jeg sidder og siger alle de her ting her, jeg gør. Det er tilbage til det her med, at når jeg har overskud til det, så spiller jeg paddle 3 gange i træk. Men det er jo ikke fordi, at det skal være sådan 6-7 dage i træk. Og i det periode på de 4 måneder, det var de 3 paddeldage i træk, jeg kørte der. Så skal der være plads til det, fordi det er summen af overperformance og underperformance, der udgør hverdag. Og lige nu føler jeg, at underperformancen, den har taget over. Okay. Men i stedet for bare at sige, at være med at fikse noget, der ikke behøver at blive fikset, så siger jeg til mig selv sådan nu, at jeg har så meget at bidrage med, jeg har så meget, jeg kan gøre, og det er derfor, jeg elsker at hjælpe klienter, og det er derfor, jeg elsker at gøre de her ting. Så det er jo det er et arbejde. Der er ikke noget facit for det, og der er gode dage, og der er mindre gode dage. Det, jeg har lært, det er på de mindre gode dage, der accepterer jeg, at de er der. Så jeg bliver ikke et produkt af mine tanker. Og det tror jeg, det er det vigtigste, jeg har lært over for mig selv. Det er at skulle sige til mig selv, at du har en følelse nu, af at du føler dig utilstrækkelig. Lad den passere. Lad den være der. Det må godt fylde rummet op. Det må godt være en del af din dag. Det definerer dig. Præcis. Det er den vigtigste ting. Det er det bedste, jeg har gjort. Det er helt sikkert. Og det er også det samme med sådan noget, der virkelig kan hjælpe folks selvværd derude. Det er alle de ting, du gør. Lad være med at lade dem definere dig. Hvis du gjorde noget godt, fedt, jeg gjorde noget godt. Det betyder, okay, du må også gerne fortælle dig selv, du er god nok, men jeg vil personally lade være med det, fordi at det også går den anden vej. Jeg vil bare sige, okay, det her det var en proces, jeg klarede på den rigtige måde. Jeg gjorde det godt, outcomeet var godt. På samme måde kan du sige, når du føler, at du ikke har gjort noget godt, jeg gjorde det ikke godt. Og så, du ved, det er det her med at lade være med at binde din identitet op på de ting, du gør, og på outcome af dem. Fordi det kommer bare til at gøre, at du hele tiden går sådan og svinger af et tvivl om dig selv. Fordi når du så gør det godt, jamen, så føler du, at du er god. Når du gør det dårligt, så føler du, at du er dårlig. Og det burde ikke være sådan, fordi så er du ustabil. Og det kommer til at påvirke din performance langt mere, end hvis du føler dig som et kompetent menneske, og alt det, du gør, og resultatet af det, du gør, betyder eller fortæller eller siger ikke noget om dig som person. Så det går begge veje. Folk tror, at de kun skal rose sig selv for gode ting. Ej, hvor jeg er god. Kig dig selv i spejlet, fortæl dig selv, at du er perfekt, som du er. Nej, du er ikke. Måske er du ikke det. Måske er der en grund til, at du har det, som du har det. Så gå ind og ændre det. Og lad være med at lade outcome af de ting, du har gjort, definere dig som person. Og så kan det være, at man stiller sig selv spørgsmålet, jamen, hvem er jeg så? Du er, hvem end du gerne vil være. Du er, hvem end du taler til i hovedet. Du er produktet af samtalerne, du har med dig selv. Så gør det mega simpelt, gør det håndgribeligt. Ha' nogle fede samtaler med dig selv. Og det er det, jeg tror, at der er mange mennesker, som måske struggler lidt med, det er at have nogle fede samtaler med dig selv. Vi søger tilflugt inklusive mig selv i skærm, telefon. Noget, som Imran jo også snakker rigtig meget om, med den her digitalisering. Vi forsvinder mere op i det, hvor det er. Og jeg er blevet god nu til at have nogle af de her samtaler med mig selv. Men apropos det her med, når man så har haft udsagt eller haft et eller andet, så kan det også godt blive sådan nogle gange lidt farligt, fordi du ved, man sidder og fodrer den her negativitet, der er de her ting her. Og det siger du så i de her samtaler til dig selv? Jamen når du kan mærke den her dødsangst. Det er mere en frygt. Det er en frygt for, at livet skal slutte. Det er det, jeg synes, der er trist. Jeg synes, det er trist, og det er først nu, hvor at jeg elsker mit liv så meget, som jeg gør. Mit arbejde, min søn, min kone, mine omgivelser, alle de her ting her. Noget, som jeg vil bevare og ønske, at det varede for evigt. Men jeg ved også godt, hvis det varede for evigt, så vil jeg heller ikke elske det lige så meget. Og når jeg siger de ting til mig selv, så giver det også mening. Og så har jeg brugt en brise, tanken om en brise, en varm sommerdag. Du ved, at man bliver ramt af en brise, uanset hvem man er. Alle mennesker i verden, der har haft det for varmt, en tørke, hvor der er vindue, der åbner, eller en brise. Alle kan relatere til den følelse. Det er noget, der er så simpelt, men er så givende og effektivt.
Og det kom så en dag, hvor at jeg havde de her tanker af, at vinden åbnede, hvor jeg blev slået helt ud af den der tanke, fordi det var lige hvad jeg trængte til, at det var varmt. Og det sagde jeg også til min psykolog, og det har jeg brugt siden, fordi det er nemt for en person at lukke øjnene og genskabe en brise. Alle ved, hvordan det føles, når vinden den rammer ens hud, og man har det varmt. Det var ret, nu kan jeg lige trække vejret. Så det er det, der har gjort det. Men så fortæller jeg også mig selv. Vigtigt, visualisering kan gøre alverdens ting. Og det er som om folk sådan dismisser det. Men alt det, du oplever, er jo et produkt af, hvordan du opfatter det. Altså, du ser verden, som du er. Du ser den ikke, som den er. Hvis du er blind, så ser du ikke de samme ting, som vi ser her. Så på den måde, hvis hele verden er en opfattelse, som du skaber, hvis du skaber opfattelsen og følelserne i relation til, hvad det er, og hvordan du oplever tingene, så kan du også skabe det, uden at tingene nødvendigvis behøver at være der. Det betyder også, at du kan skabe ting ud af ingenting, fordi det er det, du gør. Jeg drikker vand af den her, fordi jeg har betragtet den som en vandflaske, og jeg har fyldt vand i den, og så bruger jeg den som af. Giver det mening? Og det er alle ting på baggrund af min opfattelse. Så sådan på samme måde, i forhold til dine følelser, hvis du går hen, og du siger, eller fortæller dig selv, at du ikke er god nok, hvis du går hen og har negative, nedladende samtaler med dig selv, så kan du også skabe et billede af en person, som du rent faktisk ikke er, men som du ender med at tro på. På samme måde kan du gøre det modsatte. På samme måde kan du skabe følelsen af en brise, der kommer på en varm sommerdag. Hvis du bare forestiller dig det, og din intention oprigtigt er at kunne mærke den der følelse, som en brise begiver dig på en varm sommerdag. Det er så fucking powerful, men alting er opfattelse. Alt er opfattelse. Jeg har endda det tatoveret på etiopisk på mit håndled. Det er jo en god reminder. Det er en kæmpe reminder. Fordi når end det er, at jeg føler, at alting er ved at gå lort, så er jeg bare sådan lidt, fuck it, lad mig ændre mit perspektiv på det. Det er det samme. Nu gør jeg det ikke selv, men til mine klienter, der beder jeg mig også om at skrive, når vi ligesom har evalueret, hvad de her ting det er, de er gode til, ting, der gør dem glade, så beder jeg dem udførligt om at printe det og sende billeder til mig, og så skal det hænge alle steder, de vågner, tilbringer tid er meget. Det vil sige deres seng, hvis de bliver katastrofopladet, så skal den ligge under deres telefon. Fedt. Den skal hænge på deres køleskab. Ikke så fordi de skal sige det højt, men fordi de skal mindes om, hvad er det, de har gjort og opnået, hvad er det, de gør. Og så tilføjer vi nogle ekstra ting på sedlen, som har stor værdi. Det kan være, at vedkommende har lært at sige fra over for kage på hver fredag på arbejdet. Hvis de så har spist fredag en kage på arbejdet, så kan de kigge på sedlen, og så kan de kigge der på, jeg har lært at sige fra, og så måske i parentes, det betyder ikke, at jeg aldrig mere må spise kage. Vigtigt, ja. Så det heller ikke betyder noget. Ja, så det bliver mindet om, at fordi jeg spiste kage det her nu her, så de 50 sidste gange, hvor jeg har sagt nej, eller 47 ud af 50 gange har sagt nej, det er dem, der definerer, hvad det er, jeg er blevet god til. Det er ikke de her 3 gange, hvor vi lærer os friste af djævlen, skal jeg til at sige, der hopper med på det. Det gør os menneskelige. Alle de ting, du gør 47 gange, det er jo sådan en maskine-ting. Du arbejder som en maskine. Du arbejder ihærdigt for noget. Du er sådan programmeret til, at du skal sige nej. En gang imellem, så fejler den her programmering. Og det er det, der gør os mennesker. Men er det ikke? Vi dyr arbejder jo instinktivt på at skulle gøre alle de her ting her. Det, der adskiller os fra at være dyr, det er fordi, at vi kan tænke, føle, at det her, det kommer til at påvirke mig sådan her, så derfor bør jeg ikke gøre sådan der. Gazeller vil jo aldrig drikke et vandhold, hvis de vidste, at der var de her ting, eller så ville de måske vælge et, hvor det var endnu mere. Altså sådan, det ligger instinktivt i det. Jeg går ned til et vandhold og drikker. Og de ved jo garanteret godt, fordi de er på tæerne, der er det, men det er sådan instinktivt, fordi de tænker kun på at overleve. Der skal det være de her ting. Og det fungerer sindssygt godt, når man får lov til. Vil du sige, at det er en blessing eller en curse, at vi har evnen til at... kommer ind på, hvordan man bruger den. Det kommer ind på nogle mennesker. Smukt. Og jeg havde ikke engang et svar. Nej, men smukt. For nogle mennesker, specielt hvis man har et svært sind, man ikke tager hånd om. Det kan være en depression, angst, alle de her ting. Hvis ikke man søger hjælp og får nogle redskaber, eller arbejder med det, det kan enten være, at man ikke når det tids nok, eller man ikke har nogen, der kan støtte og vejlede, eller man er for stedig til at gøre noget ved det. Så er det en curse i den grad. For der findes ikke noget værre. Som depression for eksempel. Der findes jo bare at være fanget i et fængsel af sit eget, hvor det er... Man kan ikke se noget positivt. Man kan ikke se en dag forud. Og du er din egen fangevogter, der pinder sig selv. Ja. Hvis man... Der, hvor jeg nu er bevidst om de her ting her, og gør de her ting her, så hylder jeg også de ting, som jeg ikke synes er rare at gøre, fordi at jeg kan i langt de fleste tilfælde, når de er der, så sige til mig selv, men det er det, der gør, at jeg også har de gode ting. Så vi kan ikke kende forskel på lys uden at have mørke, fordi hvis der og det kender man også godt. Ja. Det kender man jo. Ja. Det kender man, og det er jo essensen af oplevelser. Det er essensen af stofmisbrug. Hvorfor er det, at folk bliver stofmisbrugere? Fordi at de får en high efterfølgende. Så får de en calm down. De får det endnu ikke bare
normalt, de får det endnu værre, så de bliver op igen. Og det er de her forskelle, som skaber vores adfærd, og som dikterer i langt størstedelen af tilfældene vores adfærdsmønster, og hvad vi gør. Det er jo ikke bare, at det er godt, fordi hvis det er godt hele tiden, så bliver godt det normale. Ja. Så sørg for også sådan, altså igen perspektiv. Hvordan vælger du at betragte de her ting, som du går igennem i livet? Hvordan vælger du at se på tingene? Jeg kunne så snakke. Altså, jamen, og det er så, altså sådan, man kan jo nærmest sådan, man kan jo tilføje det til alle aspekter af ens liv, og man kan i talesæt og komme med så mange forskellige eksempler til at bakke op omkring den samme metafor, eller den samme forståelse. Og vi kunne jo tale om det i timevis. Ja, men det er meget simpelt i essensen, ikke? Jo. I essensen så handler det om at tage kontrol. Men det er jo typisk de ting, som er simple, at man kan gøre kompliceret. Hvis man først folder dem ud og pakker dem, fordi at der ikke er noget facit på at være menneske. Så at være glad, hvad vil det sige? Hvis man bare snakker om følelsen af at være glad, så sige, okay, nu sætter vi 3 timer af til at snakke om glad. Hvordan kan vi det? Bare vent og se. Nu starter vi med at sige, hvilke grader af glæde er der, og hvordan kan vi sådan kategorisere dem, og hvad er definitionen for dig? Så jeg synes, det er det, jeg godt kan lide, og det er derfor, jeg synes, det er fantastisk at sidde og have sådan nogle snakker og gøre de her ting, fordi det er der, hvor jeg udvikler mig allermest mentalt, og du ved, får de her åbenbaringer, når jeg snakker med et andet menneske, som både min kone, dig og mennesker, hvor at jeg kan få lov til bare at se en lille smule ind bag dine øjne, og så få lov til at være med passager på, hvordan ser du de her ting? Er der noget af det, som giver mening for mig? Er der noget, jeg kan relatere til? Kan jeg bruge nogle af de her ting i praksis i min egen hverdag? For jeg elsker det. Fedt. Og det er også en fornøjelse at tale med dig, Patrick. Altså som sagt, jeg føler, at jeg har siddet til psykolog i dag. Samme. Jeg føler, jeg har lyst til at folde ud og fortælle dig om alle mine dybeste traumer. Og det har været, altså, jeg elsker for det første at lave de her ting, men som jeg også sagde til dig i starten, jeg er jo dybt fascineret af det her psykologiske aspekt, der er, når man er med mennesker at gøre. Og jeg er også sindssygt glad for, at du havde lyst til at være med. Det blev en lidt anderledes snak end det normalt, men nu er det her program jo heldigvis ikke fastlagt til at skulle være noget specifikt omkring sundhed. Det er jeg så sund nu. Ja. Og nu har jeg snakket meget det sidste program omkring det her, også med fysisk. Vi har været lidt ind over det mentale også, men det har i høj grad fyldt noget her, og det synes jeg er lige så vigtigt, hvis ikke vigtigere, fordi jeg vil langt hellere og til hver en tid skrue på, nok ikke søvnen har jeg fundet ud af, men måske maden og måske aktiviteten, for at opnå en højere trivsel, hvis det er det. Og det er igen de her 2 mennesker, som er inde ad døren. Patrick, som godt kan lide at spise den her is her. Det har meget stor betydning for ham, at han ikke får trænet en dag, han slapper af, så han filmer sin kone. Netop. Det bliver en del af definitionen af sundhed for dig. Ja, præcis. Så også det her med, at er der overhovedet en overordnet definition på sundhed? Eller er det en individuel en unik en? Ja, og det er jo det jeg håber og tror, at vi alle sammen kan arbejde hen imod, at det er en unik ting, så vi har nogle ting, som sundhedsmæssigt kan bidrage til os, men det handler også om, hvad har vi brug for i vores liv. Vi har nogle mennesker, som har røget, for de er 10 og dør først, når de er 100 år gamle. Det har givet dem en kæmpe stor trivsel i deres liv. Ikke at jeg sidder og fremmer det. Det er også et spørgsmål om at være heldige, at de har vundet i lotteriet, men det har givet dem en stor trivsel i deres liv og gjort det her ting, nogle valg, de har taget. Så har de så været heldige, at de måske genetisk har gjort det her ting her. Men sundhed, hvad gør man egentlig at føle sig op af sit liv, som man føler og har følelsen af et sundt liv? I stedet for, at vi lader os diktere af, hvad skal det gøre, hvad skal det sættes i kasser. Nu skal vi spise. Hvordan skal det være? Ja. Hvilke kriterier skal jeg opfylde? Alle de her ting. Og så nærmere os sætte kriterierne for en selv, så det passer ind. Og så læner os op af de autoriteter, som vi føler har den kemi og de ting, vi gerne vil have. Jeg synes jo lige så fedt, at når en klient siger til mig i røret i en opstartssamtale, at det er nok ikke lige helt for mig det her, det gør de her ting, så siger jeg, hvor er det dejligt, og når jeg er ked af at spille den tid, siger det har du ikke. Tværtimod, du har bare over for dig selv gjort det klart, hvad er det, du har brug for, hvilken type person er det der, og det hjælper mig lige så meget. Så jeg synes jo, det er ikke mere. Præcis. Hvor i starten, der var det meget sådan, jeg skal hjælpe alle. Hvor at nu skal jeg hjælpe dem, der gerne vil hjælpe sig mig, og har lyst til det. Og den kemi og forståelse, der er der, den kan man bare ikke sætte en pris på. Det er det mest givende, synes jeg. Nu har jeg prøvet at arbejde med håndværk, og nu arbejder med mennesker. For mig er der ikke noget mere givende, end at kunne hjælpe mennesker. Med at både hjælpe dem selv, men også
bare kan så kunne mærke, at du vitterligt har. Jamen også om det er min kone og min søn. At hvis min søn han har problemer med at løfte traktoren op, og jeg løfter den op i sofaen, og han griner, fordi nu skal han op og lege traktoren. Den følelse. Eller min kone, jeg lige bærer vasketøjskonen op, selvom man ikke har sagt noget. Alle de ting der, det er, og jeg tror, at hvis vi begynder at søge mere, hvad kan jeg gøre for andre? I stedet for at sådan sige, hvad får jeg ud af det her? Orker jeg gå op med vasketøjskonen? Jeg gør det lige om lidt. Alle de her ting her, hvis vi begynder bare i små doser, prøve at sætte andre menneskers trivsel og glæde op, fordi så finder man også ud af, hvor meget det giver. Fordi når min kone så kommer op... Man skal nemlig prøve det for at kunne mærke effekten af det, og det er en anden ting. Altså sådan, folk siger jo det her, men folk, som måske ikke har prøvet at stå på den anden ende og give noget til andre mennesker, eller gøre noget for andre mennesker, har aldrig mærket effekten. Nej. Og der handler det jo bare om at gøre det igen første gang. Det er en vanedannende. Ja. Det er det. Ja. Og så finder man lige pludselig ud af, at jeg gider ikke at tage den vasketøjskurve op, men jeg gider rigtig godt at se min kones reaktion, når hun kommer op og giver mig et kys og et kram og siger, ved du hvad, du er det mest fantastiske menneske, der er de her ting her. Jeg gider ikke gå ud med affaldsposen i det her regnvejr, men jeg vil rigtig gerne have, at min kone har energi og overskud til at gøre nogle andre ting, og ikke føler, at hun skal tage hele slæbet og læsset hjemme. Og når man først begynder at se frugten, og der er vi igen tilbage til det her hårde arbejde, og se det forløsningen af, at når vi laver noget, som det måske ikke er, kan nogle gange også, selvom rejsen, fordi som jeg siger, bære vasketøjskonen op, er måske ikke det, jeg synes, der er det fedeste, men hvad tager det? 15 sekunder. Og det er jo der, hvor tid bliver lidt relativt, ikke? Netop, og man tager ligesom sin egen lyst, og der kan man jo tydeligvis mærke, at du er gået fra den mere egocentriske, som vi alle sammen er, inden det er, at vi bliver forældre, kunne jeg forestille mig, nu er jeg ikke selv forældre endnu, men jeg kan forestille mig, at der sker et naturligt skift. Men den der transition fra egocentrisk til, jeg gør noget for en anden, på baggrund af noget større, at du kan se længere hen i fremtiden, end bare dine behov lige nu og her. Ja, det er 15 sekunder, men hey, hvad får du ud af det her? Men det er jo ikke de 15 sekunder, som er slemme, det er jo tanken om det, der er det. Det er jo det, jeg har fundet ud af, fordi når jeg først har affaldsposen i hånden, og har besluttet mig for, at jeg går ud, så er min hjerne slået fra, fordi det er at gå ud med den, eller hvis jeg tømmer opvasken. Når jeg først er gået i gang med det, så synes jeg ikke, så er jeg ligeglad, fordi det er en ting, som jeg har gjort i så mange år. Tanken fra sofaen til opvaskemaskinen, det er det her mind battle, jeg har med mig selv, og jeg overgår ikke, jeg gider ikke. Og det er jo essensen af depression. Depression er jo netop kampen med sig selv. Det er kampen med sine tanker, og det er jo ikke svært, og det kan alle, der ikke har en depression, 100% er enige i. Det er ikke svært at komme op af sengen og børste sine tænder. Prøv at spørge en meget dybt deprimeret person om at gøre lige præcis den ting. Det kan jeg ikke. Nej. Igen. For der er ikke noget formål med det her. Præcis. Så igen, det er der tilbage til, hvad du sagde før med, er det en fordel eller en ulempe, at vi har vores frontallapper, og vi har evnen til at tænke så meget igennem ting, før at vi gør det. Det er alt efter, hvordan man bruger den, ikke? Shit, man, vi Jeg tror ikke, det bliver ikke sidste gang, jeg kommer til at lave en snak. Charlie, vi er ved at være et sted, hvor at Mau er meget utålmodig. Giver det ham skylden. Han sidder bare og ser godt ud. Ja. Det har været så hyggeligt. Altså, jeg vidste godt, det ville blive hyggeligt, men det har virkelig, virkelig været en kæmpe, kæmpe fornøjelse. Altså, jeg har nydt det og hjertet sindssygt meget. Og jeg nyder at se alle dine videoer, alt dit content, du laver, og jeg synes, du er et dejligt, friskt mentalt pust til en ellers nogle gange lidt digital hverdag, men også en god måde at formidle dine budskaber på en måde, som er spiselig. I hvert fald for mig, kan jeg ikke tale for andre, men det har været en kæmpe fornøjelse, og jeg er sindssygt glad for, at du havde lyst til tid til at være med en dag i det her. Uanset hvor samtalen så ført hen. Det er jo det, der er så dejligt, hvor man ved ikke, når man går i gang, hvad er det kører. Især når kemien er der, og man bare sidder, og det bare kører dynamisk. Det kan man ikke rigtig ret. Nej. Så det har været en kæmpe fornøjelse. Så tusind tak, fordi du har lyst til at være med. Tak, Patrick. Tak af hjertet. Tak.